Ringenes Herre, den 4. ring. I året 1438, i slutningen af den mørke middelalder, ramtes planeten Jorden af en række naturkatastrofer, der udslettede størstedelen af verdens lande. Naturkatastroferne fik folk til at flygte nordpå. 2 store grupper, anført af kongerne Voldo og Arkan, hvor Voldo var den mindst største og mest magtfulde, fandt begge vej. De slog sig sammen og dannede trods deres forskellighed en by, de døbte Urban. Her levede de i fred, side om side. Begge konger besad en magisk ring, som de havde medbragt fra deres oprindelige lande. Ringene var lavet af bronze og sølv, og hver for sig var de aldeles harmløse og havde ingen kraft. Nej, der skulle man have alle 3 ringe, og havde med dem ville man få ukendt magisk kraft, der ville gøre ejeren uovervindelig. Fortællingen nævnte en 3. mulig ring, der var lavet af det pureste guld. Ingen vidste, om denne ring stadig fandtes, eller hvor den var. Desuden blev der nævnt en gammel bog, hvor der stod et magisk ord, der skulle give ringen guddommelig kraft. Men man kunne faktisk ikke læse, hvad der stod, for siden var så slidt, at man kun kunne ane nogle få bogstaver. Så derfor var denne del af gåden stadig ikke løst. Men et er sikkert. De 2 ringe var indbragt et sikkert sted i byen, i hver sin bydel, hvor alle kunne se den. Det ikke er tryghed, at man vidste, hvor det var. Urban var en by, der summede af liv. Her fandtes der troldmænd, hekse, spåkoner, tapperkrigere selvfølgelig, men også gøjlere, musikere og sælgere. Der var tiggere, lommetyve, fidusmager, medicinmænd og healere, kokke og bålmænd, konger og hans livvagter, drillepinde, spasmager. Hver dag 1:30 samles hele byens folk på den store plads til fest og til optræden, eller for at ære den største gud af dem alle, solguden, som tak for at lade sit varme lys skinne ned på dem. På denne mandag var de netop i hele byen ved at hylde solen, da der pludselig skete noget helt uventet. Se der, råbte en, og alle vendte sig. Der gik i sus igennem pladsen. Synet fik kvinder og børn til at træde skridt tilbage, mens mændene for en sikkerheds skyld trak deres våben.